Ja. Kommer lidt i mørket deroppe. Ja, det er fint. Det kan vi godt leve med. Værsgo. Vores lille oplæg hedder jo som sagt, og som I kan se, er Martinus struktur eller sagens grundlov. Og når vi kalder det sagens grundlov i situationstegn, så er det fordi, at Martinus struktur er de grundlæggende retningslinjer, der skal anvendes på Martinus Institut. Det er således, Martinus struktur gælder således først og fremmest internt på Martinus Institut, men Martinus sagde også, at hans struktur vil brede sig til resten af samfundet, også til forretningslivet, og på den måde er det noget, vi alle sammen kommer til at støde på og få glæde af. Så er der jo det der med, hvad en lov er, og det kan man jo diskutere længe, men jeg vil bare citere, hvad Martinus sagde på et rådsmøde, nemlig at det, vi laver her, det er ikke politilove, men det er morallove. Martinus han brugte de sidste mange år af hans fysiske liv på at formulere denne struktur sammen med de daværende rådsmedlemmer ved de såkaldte rådsmøder. Og det skete særligt i perioden fra 1974 til 1981, og disse rådsmøder de er heldigvis indtalt på bånd og er senere også blevet skrevet ned. Ja. Først så lidt om strukturens formål. Det er at hjælpe sagen med at fremtræde alkærligt. Og der er der det her fantastiske citat. Strukturen må i sig selv være analyserne, der dikterer, og det må være den absolute næste kærlighed. Strukturen er altså identisk med Martinus' analyser, der selvfølgelig er identisk med næste kærlighed. Og når man så laver en struktur, så må det jo også være åbenlyst, at Martinus har tænkt, at vi ikke ved egen hånd ville være i stand til at få sagen til at fremtræde næste gang. For ellers var der jo ikke nogen grund til, at han skabte en struktur. Man kan sige, at strukturen er et hjælpeapparat til, at vi kan fremtræde, eller at vi kan bevidsthedsmæssigt hæve os op på et højere niveau. Så siger det her citat. Men i samarbejde omkring dannelsen af en ny verdenskultur af fuldstændig fritstillede mennesker, egentlig burde der slet ikke laves love for dette samarbejde. Og det er jo fordi, at formålet med Martinus sag er jo vigtigt, at vi skal udvikle os frem mod det rigtige menneskerige. Og i det rigtige menneskerige er der jo ikke nogen love, fordi der er ikke nogen, der kan finde på at gøre noget forkert. Og egentlig har det forvirrede mig altid, når Rolf Elving altid sagde til mig, at der skal ikke være nogen love. Og så tænkte jeg, nej, det kan der godt være, men der er jo den her struktur, det er så sat nogle love eller retningslinjer. Så på den måde skal der være nogle få love, der skal være faste og som ikke må ændres. Men det skal ikke være et stort lovsystem. Ja? Ja, og vi har aftalt det lidt op, så vi siger lidt, hvad jeg ser til slicene. Og det, jeg siger her, det er sådan lidt en udbygning af det, Jens allerede har sagt, ikke? At vi har jo her, hvor vi er nu, ikke? Der er vi ikke fuldkomne mennesker. Det vil jeg så langt fra. Og det er præcis derfor, vi har brug for de her retninger. For ellers har vi netop den situation, hvor der ikke skulle, eller vi slet ikke havde behov for strukturen. Og det har vi også et citat på det, hvor Martinus netop forklarer det. Hvordan og hvorledes og hvorfor det forholder sig sådan? Du skal have den til munden. Nu skal jeg bytte mikrofonen. Kan du jo låne Jenses mikrofon? Jeg tror, den er her nu. Ja, så her er et citat, hvor Martinus rigtig forklarer det rigtig fint også. Han siger, men vores sag skal jo nå frem til, men det kan den jo slet ikke foreløbig. Men den skal nå frem til, at der behøver hverken at være love eller noget. Menneskene skal udvikle sig til at blive færdige mennesker. I det rigtige færdige menneskerige er der jo ikke nogen love. Der er ikke nogen, der finder på at lave noget galt. De er jo alle sammen fuldkomne. Men det varer jo længe, siger han så. Men det kan vi ikke bygge på i dag. Vi må jo have nogle idéer og principper. Så man kan sige det, at der ikke skal være nogen struktur. Det kommer længere frem i udviklingen. Og det kommer frem i den udvikling, hvor man kan sige, hvor vi hver især inkarnerer strukturen i os, i vores egen organiske system, vores egne
ja, vores egne psykiske strukturer, så er det ikke, så er det klart, så er der ikke nogen brug for nogen struktur, men indtil videre er der behov for en struktur der, hvor vi er nu. Og så hvis vi lige prøver at se lidt på, Jens var inde på det omkring, hvem der er omfattet af strukturen. Og der kan man sige som udgangspunkt, hvis vi prøver at tage helikopterperspektivet, så kan vi sige, at åndsvidenskaben er ikke nogen sekt, og det er ikke nogen trosreligion, og det er ikke noget, man kan blive medlem af. Så i princippet så er åndsvidenskaben en del af naturen, kan man sige, som den udfolder sig omkring os, fordi åndsvidenskaben er selve livsreligionen. Og Martinus siger faktisk i starten af livsbåd, der siger han, at livsbåd er skrevet som en genfortælling af oplevelsen af livets religion. Så på den måde kan man sige, at alle jo i og sig er med. Og så kan det alligevel gradbøjes, fordi hvis man virkelig skal være med, så skal man jo også opfylde lovene for livets religion. Og det er, som I også ved, den absolut næste kærlighed. Så derfor er det en grundtanke hos Martinus, at alle er med i samme grad, som man opfylder næstekærligheden. Så strukturen, på den måde, er strukturen rent faktisk en udmøntning af næstekærligheden i nogle simple retningslinjer og betingelser. Og det er selvfølgelig fuldstændig frivilligt, om man vil arbejde efter strukturen. Og der er så den ene undtagelse, som Jens også nævnte, at hvis man vælger at arbejde inden for Martinus Institut, så gælder struktur ifølge Martinus. Så derfor skal man, igen ifølge Martinus, overholde strukturens betingelser. Men derudover er der ikke nogen, der siger, at man ikke kan anvende Martinus struktur for alle de Martinus aktiviteter, vi hver især sætter i gang. Altså det kan man sige, det er sådan lidt ja, så man kan sige... Nej, den er fin. Er den? Okay. Meget tæt på. Godt. Ja, så man kan sige, at det kan faktisk være en rigtig fin idé, altså når man starter aktiviteter sammen, op sammen i Martinus regi, at man så rent faktisk bliver enige om man vil arbejde efter strukturen, og på hvilken måde man vil arbejde efter strukturen. Fordi det løser mange problemer på forhånd. Der er mange ting, man ikke skal diskutere, fordi der allerede er taget stilling til det. Og hvis vi går videre igen, lige prøver at tage det her perspektiv på Martinus Institut, hvordan Martinus ser på det der, så har vi også et citat derfra, hvor han siger, igen til de her rådsmøder, hvor han siger, at den ordinære betingelse må være, at alle kan være med. Men så er der det ved det. Kan alle fylde det op? De må jo vide, at de kun kan være med i samme grad, som de opfylder betingelserne. Når de ikke opfylder betingelserne, så er de jo ikke med her hos os. Så det er igen påmindelse om, at hvis man arbejder inden for rammerne af Martinus Institut, så skal man rent faktisk opfylde betingelserne, og hvis man ikke gør det, så kan man ikke arbejde der. Ja. Og ja, omvendt, hvis man opfylder dem, så er man jo som sagt en meget dejlig medarbejder. Så går vi over og ser på punkterne i strukturen, fordi nu har vi snakket meget abstrakt om strukturen, så det kunne måske være rart for jer at vide lidt omkring, hvad det er for nogle punkter, som rent faktisk, strukturen rent faktisk er udmøntet i, eller hvad det er for nogle principper mere konkret, som strukturen omfatter. Og det har vi så prøvet at skylde i de her 21 punkter, og det er klart, det kan vi ikke rigtig nå i dag. Men strukturen skal jo også være værd mod de ufærdige sider. Og det er jo derfor, der er lagt betingelser ind for, hvor lang tid for eksempel rådsmedlemmerne kan sidde med stemmeret i rådet. De har kun siddet i rådet med stemmeret i 5 år. Og det Martinus besluttede også, at alle skulle rotere på deres pladser, således at de ufærdige sider, de ikke satte sig fast. Så er der selvfølgelig en masse omkring værket. Altså Martinus ønskede jo ikke nogen rettelser i hans værk, udover helt åbenlyse og simple trykfejl, og han sagde jo, at de ufærdige arbejder, de kunne udgives, som de skrev, hvis man kan forstå, hvad Martinus han mente.
Nu har vi valgt nogle punkter ud i den her, som vi vender tilbage til om et øjeblik. Men måske skulle man lige nævne punkt 5, fordi der er jo ikke nogen adfærdsregler for, hvordan vi skal leve vores liv i Martinus' kultur. Altså Martinus siger, at vi kan leve, som vi vil. Så det er jo ikke noget med, som i andre sekter og religiøse samfund, at man skal gøre noget bestemt eller leve på en bestemt måde. Og man selv om, hvordan man vil leve. Ja? Ja. Skal vi tage den næste? Ja. Strukturen er givet og kan ikke laves om. Familie og bestyrelsen har en bestemmende magt. Og den skal lave det, og den skal lave det. Men dem, der får opgaven med bestyrelsen hos os, de kan ikke lave strukturen. Det kan egentlig ikke være en stor overraskelse, men hvis vi nu tænker på, at strukturen er identisk med næstekærligheden, så hvis man laver strukturen om, så laver man jo noget andet end næstekærligheden. Og noget andet end næstekærligheden, det kan kun være en anden variant af mørk. Så hvis man vil, så hvis man vil manifestere næstekærligheden, er man nødt til at følge Martinus' struktur. Og så var det, vi pillede to principper ud. Det første, det er, nu skal jeg lige se med, det er, at der ikke skal være nogen overordnet og underordnet, eller alle er lige. Alle er lige, man arbejder på lige fod. Mennesker er på forskellige stadier i udviklingen, men derfor er der ingen grund til at føle sig finere. Og så i citat af Martinus, det er jo bare spørgsmålet om den hyldest eller dyrkelse, man lægger i de mennesker, der er overordnet. I den dyrkelse, jeg mener, man skal til livs. Vi skal ikke have den slags dyrkelse. Vi er alle lige. Der er mennesker, der meget let får meget høje tanker om sig selv. Det er ikke meningen. Og så har vi skrevet, at nogen får et større ansvar. Altså det er jo fordi, de her ansvarsposter, der er, det kan man jo ikke tage væk. Altså Martinus har også lavet ansvarsposter på Martinus Institut, og de højeste ansvarsposter på Martinus Institut, det er jo rådsmedlemmerne. Men fordi, at man har en høj ansvarspost, så behøver det jo ikke betyde, at man er den højst udviklede. En person med mindre ansvar kan være mere udviklet end en person med større ansvar. Der er ikke nogen, der siger, at de personer, der gør toiletterne rent i kælderen på Martinus Institut, i virkeligheden ikke er de personer, der har den højeste tilgivelsesevne. Og dermed er de på en måde de højst udviklede. Og Martinus siger, at det er udviklingen, der skal være høj. Så kunne jeg ikke lade være med at tage det her citat med også, nu går tiden, det kan jeg godt se. Men det er ved vores møde, hvor, og det er ligesom for at forstå det her med, hvad er Martinus mener, når han siger, at der ikke skal være nogen overordnet og underordnet. Og det er Ove Voldbæk, der siger til Martinus, at når vi skal træffe en beslutning her, for eksempel omkring, hvad bladet skal hedde, så når du siger, at det skal koste mig, så retter vi alle sammen ind efter det, og på den måde er du jo en overordnet i den forstand, som man almindeligvis forstår det. Og så er det, Martinus svarer, men nu er det jo sådan, at så længe jeg lever, er jeg jo sådan et center. Eller et center. Og så taler han lidt om fremtiden, hvor der kommer en bestyrelse. Altså, det hedder det brug i dag. Men en bestyrelse, det er jo ikke en mand. Det er jo selve bestyrelsen, der skal vælge livet. Men nu er det klart, jeg håber ikke, at folk ser på mig som overordnet, for jeg har ikke spurgt den følelse. Jeg har min bevidsthed, og I har jeres bevidsthed. Det er altså et bevidsthedsspørgsmål, det her. Men det er meget vigtigt, det er at få folk til at forstå det, at selvom de har store evner, dem man skal bruge til de absolutte poster, de skal også gerne have en ydmyghed. Det skal ikke gerne være samtidig forbundet med, at de er stolte af, at de, det skal man passe på med. Så tænkte vi, at vi kunne bruge de her analyser på festen her. Det er jo sådan, at festen er arrangeret af fonden, det tredje testamenter i fonden, tredje testamentet, der er en bestyrelse, som jo i den almindelige opfattelse af dette er de overordnede her i dag. Og det er jo bestyrelsens opgave at igangsætte aktiviteterne, og det er jo op til formålet for fonden, nemlig at informere og udbrede Martinus åndsvidenskab. Det må man jo nok sige, det her arrangement, det er i dag. Men så er det jo sådan, at der er alle mulige forskellige opgaver. Der er nogen, der har sørget for lyden, der er nogen, der har sørge for, at der bliver optaget film, der er nogen, der har sat bord og stole op, der er nogen, der har sørget for, at der kommer mad og lavkage, der er nogen, der kommer og holder små foredrag, og så videre. Der er også nogen, der bliver op bagefter. Hvis vi ser det på den her måde, så er alle disse opgaver jo lige vigtige,
Fordi hvis vi tog en af de her opgaver væk, så blev det en ganske amputeret fest. Og så tror jeg, at jeg springer lidt over, fordi det går tiden, så vil jeg bare sige, at det er jo heller ikke sikkert, altså for eksempel fordi, at der kommer nogen, jeg holder nogle foredrag og kan sige en masse teoretisk og Martinus åndsvidenskab, og det er selvfølgelig rigtig fint, at der er nogen, der kan det, men det er jo ikke sikkert, at dem, der gør det, i virkeligheden er de højst udviklede. Hver den, der stiller den sidste stol plads i virkeligheden, er den person, der har den højeste medfølelse med andre mennesker.